kiss for you. Hey, hey. Alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag, der bliver det rigtig, rigtig spændende, fordi hvad er det, vi skal i dag, Emil? Vi skal så meget springe med TNT, og vi skal så meget springe nogle huse. Det skal og vi. Og hvad der står deroppe, Mikkel? Deroppe, det kan jeg ikke rigtig se over, det er fordi min render distance, den er meget lav. Der men... står Total House Bomb Over, og det betyder altså, at vi skal forsøge at springe et helt hus i luften. Ja. Og der må ikke mangle en eneste blok. Det er nemlig rigtigt, det som Emil han siger. Og det er simpelthen et map, som vi har fundet. Hvor at det altså går ud på, at der er de her forskellige levels. I kan prøve at se bag trammerne der, så står der level 2 og level 3. Vi starter over ved level 1 her, hvor at vi så kan vælge forskellige sværhedsgrader, ikke? Lige inden vi går i gang, så skal vi lige hurtigt forklare, hvad det går ud på. Det går simpelthen ud på, at så spawner der et hus. Vi kan da godt lige hurtigt tage den nemmeste her ved level 1. Det gør vi. Sådan der. Okay. Så spawner der så et lille hus. Det er dog et jordhus, og så får vi noget TNT og en lighter, og så skal vi sådan set placere det her TNT rundt omkring. Ja, du placerer en indenfor, og så placerer en lige der, tænker jeg, at den er god. Og så en lige her. Sådan der, nu har jeg brugt alt mit. Det vil nok være fint med en, der er lige her, lige hvor jeg står. Måske lige der, hvor jeg stod. Den er... Sådan der. Ja, okay, sådan der. Og så har vi altså et skud, hedder det. Eller et skud. vi må bruge lighteren en gang. Sådan der, og så rører vi i spectator mode, og så skal vi se, om vi formår at eksplodere hele. Det gjorde vi. Så nu klarer vi altså level 1. Super nemt. Så det er simpelthen det, som det der det går ud på, og det er super sjovt. Så jeg der godt kunne tænke jer at prøve det, så er det jo selvfølgelig et download link ned i beskrivelsen. Men før vi ligesom går i gang, så skal vi jo sådan set lige have dagens subscriber op på skærmen. Det skal og vi. Og det er Christian Nielsen. Sådan, stort tillykke Christian Nielsen. Og hvis du derude altså godt kunne tænke dig at være dagens subscriber og få et lille shoutout op på skærmen, så skal du ikke gøre andet end bare lige at klikke den lækre subscribe knap der er lige dernede. Faktisk inde på vores kanal kan du trykke på den, og den hedder eller også abonner. Eller til sidste videoen. Men i hvert fald subscribe på vores kanal, altså abonnere, og så kan du også blive en del af en dejlig trierfamilie. Men nu tog vi jo den her på easy, og nu skal vi jo klare alle sammen på normal, har vi aftalt, ikke? Ja, det er normalt, vi tager. Ja, så nu springer vi ikke bare hen til level 2. Nu tager vi altså den her i normal også. Det kan vi lige så godt. Sådan der. Yes. Vi har stadig 3 TNT. Hvor mange har du? Jeg fik 1. Du fik 1 TNT, okay. Så skal der være en i der, tænker jeg. Så en ja, lige, måske kan den der rykkes derhen, Mikkel. Åh, ja, god idé. Okay. Okay, og så en, der er lige her eventuelt. Ellers så kan jeg rykke den der inde. Den kan jeg rykke derover. Åh, ja, god idé. Og så kan vi sætte den der, ikke? Præcis. Og så en lige der. Jo, skal vi prøve? Yep. Okay, og så tænder vi den der indenfor, tænker jeg. Det er altid godt. Sådan der. Okay, så lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg tror ikke, den her, den er særlig god. Det tror jeg heller ikke. Åh, jo. Vi vandt. Jo. Sådan. Okay, så klarer vi faktisk også den i normal mode. Og så kan man se herover, at der er altså 2 guldbloks herhen til. Skulle vi være lidt flabet og så klare den på svær? Ja, det var du indstillet på. Okay, så her starter jeg med 0 TNT. Hold da op. Okay, og her der går det altså virkelig ud på, at man ved, hvilken sådan radius, at TNT'en den springer for. Altså, hvor stor dens eksplosion er. Hvor mange TNT starter vi med? Jeg tror, det er fordi, at den her den er mere vant til at være en player. At den så ikke rigtig kan finde ud af at give hinanden TNT. Men vi starter altså med en TNT hver. Indtil, hold op, kun 2. Ja, så jeg tænker, at den der, den placerer jeg der, okay, og så den anden, den placerer du herop. Ja, det lader til at være en god idé. Så kan du bare tænde. Så tænder jeg den der. Okay, det kommer slet ikke til at fungere det her overhovedet. Ej, okay. Skal vi ikke bare... Okay, jamen, hvordan gør vi det her? Okay, yes. Okay, det der, det kunne godt gå, tror jeg. Nej. Nej. Okay. Den sprang. Jeg tror jeg ved det. Ved du det? Okay. Okay, skal vi sige det her, det er vores sidste forsøg. Ja, det er det. Det er også den sværeste, og det er normalt ikke beregnet til sådan nogen som os. Det her, det er faktisk første gang vi prøver det. Vi fandt bare lige det her map inde på på minecraftmaps.com. Det er altså en rigtig god hjemmeside til jer derude, som okay. Jeg tror det var minecraftmaps.com. Jeg er ikke helt sikker, men skal vi prøve level 2? Ja, vi prøver level 2. Det var ligesom den, vi unlockede.
Og den tager vi på normal, selvfølgelig. Oj. Sådan, hvor mange TNT fik du? Jeg fik 6 styks. Okay, så giv mig en, så har vi 5 hver. Okay, sådan der. Og så står der selvfølgelig noget nede i chatten. Det står på engelsk, så det er ikke sikkert, at mange af jer derude, I forstår det, men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan oversætte det. Der står, okay, det her det er bedre. Det er lavet ud af træ, og der er endda en smule dekorationer indvendigt. Men det hus er meget, ja, alt for grimt og random for den her verden. Så lad os ikke lære ham en, eller let's teach him a lesson. Hvordan oversætter man det? Lad os ikke give ham en lærestreg, er det ikke sådan? Lad os give ham en lærestreg, ja. Ved at springe hans hus i stykker. Så det gør vi nu, og det er lidt sådan for ham, fordi jeg synes faktisk, det er et meget fint hus. Men lad os nu ikke bare gøre det. Vi sætter en der og en her, ikke? Nej. Du behøver slet ikke at sætte dem så tæt. Nå nej, der skal også være noget på taget også. Ja, op på taget, det har vi slet ikke tænkt over. Jeg sætter den der. Okay, men det her, det er altså byggeblocks. Dem kan vi bare sætte, som vi vil, over det hele. Men Emil, ved du hvad? Tænder du en indenfor? Det gjorde du lige der. Okay. Så det er et meget godt bud, det der, vil jeg sige. Ja, det er det faktisk. Nej! Dang it! Okay, så må vi jo bare prøve igen. Og tit så hjælper det faktisk ved bare at tænde en anden TNT. Det prøvede jeg lige der, Emil. Jeg håber, det er i orden. Det er 100% i orden, du. Ja, det er sket meget der, hva'? Ja, jo tak. Sådan der, okay. Hvad tager vi så? Tænder den der! Yeah! Åh, ja. Det er faktisk en meget god idé, den der. Jo. Joj, det var tæt på. Nej! Okay, ved du hvad? Så tror jeg, at vi skal flytte den TNT, der er lige... Den der TNT, den skal måske flyttes... i... Lige... Der, tror jeg. Så tror jeg faktisk, den er... Ja, sådan der. Okay, lad os prøve en gang. Så tror jeg faktisk, at den er god. Nej, den sprang ikke. Jo. Nej! Der må altså ikke mangle en eneste blok. Nej, det må der ikke. Lad os prøve at se, hvad der sker nu. Ja, det samme sker. Oj! Yes! What? Vi... Sådan, high five for det. Okay, cool. Hvad, så har vi klaret? Og så har vi klaret level 2 i easy og normal også. Så skal vi klare level 3. Og den det er godt nok cool det her. I må endelig gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvor langt I er nået selv. Ja. Og hvor mange forsøg I har haft med hvert level. Det kunne da være rigtig cool, hvis I selv prøver det her. Det kunne faktisk være rigtig cool. Så, og som sagt, så er der download link lige nede i beskrivelsen. Hvad står der her? Wow, det er... Åh, man får mange TNT. Hvor mange fik du? Jeg fik 16. Okay, jeg har kun fået 11. 11, okay, så får du lige, hvor meget skal vi så her? Så får vi, og jeg kan slet ikke finde ud af det her regnestykke. Okay, vi har, så får du sådan der. Så burde du have 14, og jeg har 13. Yes. Okay, det her det er et meget større hus, egentlig. Det er... Ja, og der er en overetage. Og er der det indenfor? Ja. Og der er også et tag, vi skal klatre op på. Hvis jeg lige hurtigt starter med at kravle op på taget, og så lige koordinere nogle TNT. Jeg tror, det her det er et meget godt bud på op på taget. Lad os prøve at hoppe ned. Jeg har 10 TNT'er stadig. Ups. Nu tager jeg lige den der. Og ja, sådan der. Kom herned, Mikkel. Du kan se det herfra. Okay, jeg kommer derned. Sådan der. Hvor mange har du tilbage? Jeg har 5 stykker tilbage. Okay, sæt en lige her. Der, jamen, dem bliver eksploderet, den der TNT indenfor. Okay, men så sætter en herop på taget. Okay, så sætter jeg en herop. Lige der. Det er et godt sted. Så har vi 4 TNT stadig. Den sætter jeg her, tror jeg. Ja. Og så en herover, Mikkel. Så en lige... Der, lige der. Der? Nej. Okay, den kan du lige se. Der. Og jeg tror, der skal være lidt sådan der. Og så kigger vi lige ovenpå og ser, om der skal være endnu en. Vi sætter vores der. Okay, jeg tænder den der. Den skal gå ud. Lad os flyve udenfor og se. Okay, det er meget godt. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, den her er meget god. Det ser lovende ud, det her. Og dog. vi skal... Ja. Den var ikke... Den kunne godt være lidt bedre. Det kunne godt, ja. Jeg tror, vi skal have noget, som gør, at eksplosionen skal op på taget der. Skal vi prøve at sætte i den samme? Eller sætter... Ja. Sådan der, jeg sætter i en anden. En, der ligger meget tæt på. Så jeg har set en gang. Ja. Sådan der. Ej. Hvad laver den der TNT der? What? Okay, den skal vi lige huske, fordi den bliver slet ikke påvirket af noget som helst. Den kan sættes... Den her... Ja, sådan der. Sådan der, okay. Så tænder jeg for den samme igen.
Og det er altså et meget kompliceret minispil, det her. Det er det altså. Nu har vi også taget normal mode, så det er ikke helt let, det her. Ej, det er ikke det letteste. Dang it, okay. Skal vi prøve, prøve easy? Vi prøver easy. Vi skal lige tænke på, at det er ikke alle, vi kan tage på normal. Ej, det er det jo ikke. Normal, det er... Okay, det er normal mode, men det er bare fordi, vi er lidt noobs i bil. Det skulle gerne være på cirka samme måde. Nu skal vi dog til at sætte det hele forfra igen, men... Det kan vi jo bare lige klippe til, vi har fået gjort. Okay, så nu har vi altså fået spækket det her hus med rigtig, rigtig meget TNT. Og jeg mangler faktisk bare 4 TNT. Hvor meget mangler du? Jeg mangler 0. Du mangler 0? Men okay. Mikkel, jeg tænker, at prøv at give mig de 4 der. Så kan jeg godt lige placere dem, hvor du tænker, at de skal sidde. Ved du hvad, jeg tænker? Nej. Ja, vi prøver lidt overskud. Skal vi prøve det? Ja, vi prøver uden. Okay, sådan der. Fordi så kan vi jo bare trykke restart the explosion. Og så har vi stadig 4 TNT at gøre godt med næste. Wait. Men det behøves ikke. What? Fordi vi klarede den. Det er altså sindssygt at vi gjorde det der. Vi manglede 4 TNT. High five. Eller bro fist. Okay, ja, jeg tror ikke man kan gøre high five i Minecraft. Det vil være lidt mærkeligt. Level 4. Og det var det cobblestone hus. Okie dokie. Det bliver svært den der. Hvor mange TNT har du? Den. Okay, jeg har 16. 16, du får. Det er altid dig, der får lidt mindre. Jeg mangler faktisk lige at få en der. Nå, okay. Du gik bare. Ja, tak Emil. Jeg starter med at sætte den første her. Så er vi lige så godt gået i gang. Sætter vi en derop, og en på glasset der. Okay, og så lige en der, en der, en helt derop. Det ser ud til, at den her det bliver en god en. Tror du ikke det? Og det tror jeg faktisk. Okay Mikkel, er du klar til at vi eksploderer det? Ja, jeg har lige en mistanke om, at det her hjørne herovre, det kommer til at blive en smule... ja, jeg tror det kommer til at stå tilbage det der, men lad os nu ikke bare prøve at få det tændt, og så se hvordan det reagerer. Skal jeg bare tage den indenfor? Næ! Okay, det sad du for derude. Hvilken var det du tændte? Den der på taget. Okidoki. Ja, så den ikke meget god ud egentlig. Umiddelbart ser det ud til, at det hele det forsvinder nu. I... Kom så! Nej! Nej, nej, nej. En cobblestone, Mikkel. Okay, så vi skal faktisk kun ændre på en TNT. Jeg tror, vi prøver på at ændre på den der. Den sætter vi i døre. Den sætter vi måske der. Skal vi prøve det? Og så tænder vi først. Ja, og så tænder vi den samme som før. Yes, kan du huske, hvilken det var? Det var den der oppe. Yes, okay. Lad os prøve at se nu. Åh, ja, okay. Vi skal lige huske, hvilken det var, vi ændrede. Fordi hvis den nu gør dårligere... Det gjorde det faktisk bare meget dårligere. Okay. Så ved jeg hvilken vi skal ændre tilbage igen. Det var ikke helt godt det der faktisk. Dopper. Sådan der. Yes sir. Okay, så lad os prøve at se en gang. Boom. Så går det i gang. Kom så, kom så. Åh, jeg håber så meget. Det ser ud til. Det ser. Nej. Nej, nu var det taget. Okay. Det er godt så... svært det her lige nu. Det er svært. Okay, så prøver vi bare at rykke på det der op på taget. Skal vi ikke det? Og det tænker jeg. Vi rykker på en TNT, og det var faktisk henne i den der ende der, det skete. Så hvis vi lige hurtigt kan hoppe os... Det var ikke der, Emil. Det er jo ikke der, du skal rykke den. Det var jo ikke der, det skete. Og ja, lad os prøve at se en gang. Lad os prøve at se anyway. Se. Det var ikke godt. Okay, jeg ved, hvor det sker. Det er herover. Kan du bestemme dig? Okay, så tænder jeg for den samme heroppe. Og... Hop da! Sådan der. Okay. Nu skulle vi gerne klare den. Fordi det... Altså... Så mange forsøg kan det heller ikke tage. Kom så. Nej! Åh, dang it. Det er altså ikke godt det her. Yes! Sådan der! Sådan, brofist! Åh, endelig! Er vi... det tog tid det der, og det var endda easy. Det var endda easy det der. Hold nu, jeg tror ikke, at vi prøver kræfter med en normal på den her. Det tror jeg simpelthen ikke. Men nu er vi noget tror jeg ikke. Nu er vi jo sådan set nået til level 5. Og ja. Det er op til level 10, så vidt jeg kan se. Okay, så jeg håber, at vi kan nå halvvejs. Det ligner en mølle. Det ligner ej, hvor cool. Hvor mange TNT er du? Jeg har 13 TNT. Yes, jeg fik flere end dig. Og så skal du vist af med nogen, ja. Okay, så her er det vigtigt, at vi allerede får sat det... TNT op på dens blade, tror jeg. Fordi ellers så glemmer vi det bare. Så jeg hopper mig simpelthen helt herop. Så har jeg et overblik ud over alles. Der er så mange gemte steder her. Rigtig mange gemte steder. Mikkel? Ja?
Har du flere TNT'er? Wow, sådan der. Det var lige min plan, det der. Jeg har 3 TNT'er endnu. Okay, kan du sætte en lige derop? Prøv bare. Ja, lige der. Og så skal vi jo sådan set indenfor. Så skal vi indenfor, jeg har 2 TNT'er endnu. Holy moly, jeg tror ikke det her det kommer til at fungere, men vi må jo prøve. Der er jo nemlig også en overetage. Jeg tror, der skal en herop. Okay, vi sætter en herop og en nedenunder. sætter den der, og... Og så en bare midt i det hele her. Der. Ja. Skal vi så ikke bare tænde for den? Ikke for den, tror jeg. Okay, så tænder vi for en herude. Hvilken er god? Den der. Yes, okay. Farvel, Mølle. Forhåbentligt. Farvel, forhåbentligt. Jeg tror virkelig ikke, at den er... Jeg tror, den er... det kunne godt se... Oj! Nej! Så er der bare der skal simpelthen være connection til dem deroppe, men ellers så forsvandt hele det nede under. Så det tror jeg ikke, vi skal pille ved. Nej, det tror jeg heller ikke. Okay, lad os prøve at... Lad os prøve at hoppe herind, og så tror jeg, at vi skal... Det her indenfor og sådan noget, det skal vi ikke pille ved. For... Oj, hvad? Du skubber mig med op. Du skubber mig med op. Okay. Nej, det var nu dig, der skubber mig med op. Oj, hvad? Kan vi gøre sådan sammen? Ej, det er cool. Okay, jeg tror ikke, vi skal pille med noget af det, der er indenfor, fordi det var ligesom det, der sørgede for, alt nedenunder blev sprunget i luften. Prøv at tænde den der. Okay, okay, du valgte at tænde en anden en. Jo. Nej. Okay. Nej! Det var faktisk bare dårligere. Den der, okay. Det er godt nok svært, det her. Det er virkelig svært, end jeg troede. Kom så. Yes, kom så. Oj, ja. Ja, kom så. Der sker noget nu. Der sker... Nej. Okay, til gengæld så sprang vi meget, meget mere end før. Vi kan bare prøve den igen, egentlig. Jeg prøver at tænde for den der. Okay, yes. Det er også et meget godt bud, det der. Ja, det håber jeg lidt. Jo. Jo, det var faktisk udmærket, synes jeg. Oh, yes. Nej. Oj, det var meget godt, det der. Skal vi ikke lige prøve at finde et rigtig godt sted til en TNT, og så prøve igen? Okay, så vi fik faktisk byttet en smule om på dem, og vi har sat en masse op på taget, som I kan se, i forhold til, hvad der er om på de andre sider osv. Men hvis jeg tænder for den samme her, så lad os prøve at se, hvad der sker nu. Det var dog ikke den... Jo, det var det jo. Det var den der, ja. Kom så, jeg håber så meget på det. Kom så. Nej, okay, men jeg ved lige præcis, hvilken vi skal tænde for. Den der. Den... okay, I kan prøve at se, der er faktisk en del op på taget nu. Det er lækkert at se. Åh nej. Kom så. Okay, det kunne faktisk se godt ud, det der. Ja, jo. Nej. Yes. Vi klarede den, Emil. Boom. Sådan. Og jeg tænker, at de sidste 5, hvis I kan lide den her sådan, video her, så kan vi jo måske kaste os ud i de sidste 5 i en anden video. Den bliver nok lidt hård, men vi kan jo øve os i mellemtiden. Vi kunne også lave det på noget livestream eller sådan noget. Det er noget, som vi lige overvejer, Emil. Men i hvert fald så smid et like, hvis det er noget, som I kunne lide det her. Og også bare, hvis I synes, at vi laver en god video, selvfølgelig. Og så endelig husk at subscribe på kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Og så kan du blive en del af en dejlig trierfamilie. Og få en chance for et shoutout op på skærmen. Ligesom dagens subscriber i dag. Ja, ligesom Christian Nielsen. Yes, nemlig. Så husk endelig at subscribe, og så skriv en kommentar med, hvis I har prøvet det her, hvor I så er nået til. Og vi er nået til level 6 her, så det synes jeg er udmærket. Men i hvert fald tusind tak, fordi I gad at se med. Husk, at I kan subscribe, hvis I er på computer, op til i venstre hjørne. Er det ikke det? Jo lige endnu. Nu. Og se den sidste video op i højre hjørne. Og så håber vi ellers, at vi ses i næste video. Hej!